Vi har alt. Ja, spørger jeg nu. Nøgle. Den sad bare ude i døren, jeg er ret sikker på. Vi har fået en opgave om at lave en zombiefilm. Det kommer det spændende, at vi ikke tester nogen af batterierne. Har vi ikke? Vi skal ud og optage en solopgang. Vi skal have den sidste overlevende i zombiefilmen til at stå for en solopgang og synge En dag tilbage. Altså, skal vi bare prøve at gå ned her, eller bare sætte her? Jeg ved ikke, om der kommer en fucking sol. Vi har valgt havnen som location, fordi at vi ligesom skal optage den her solopgang. Vi er lidt spændt på, om man kan se det fra bygningerne, men vi vil prøve at gå derned. Jeg tror, vi har fundet et spot, hvor man ligesom kan se det. Jeg siger bare, at nu begynder det at lyse lidt her, så jeg synes, vi skal sætte op. De forhold, der møder os nu på havnen, det er jo, altså, der er dog ikke regn, men der er fandme godt nok meget vind. Jeg er så spændt på, om solen går op, hvor vi tror, den går op. Det gør den ikke? Nej, det er klart. Ja, lad os gå. Altså, jeg bliver lidt nervøs, men jeg tænker, at det skal nok gå. Jeg synes ikke, der er så meget solopgang endnu i hvert fald. Hvad er klokken? Den er præcis nu, hvor det er solopgang. Okay. Ja. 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 Så nu vender vi bare på solen. Altså, hvis vi ikke lykkes med at få solopgang i kassen, så må vi lave noget CGI eller noget andet, fordi vi skal have den med. Godt, fuck sake. Det var godt, vi tog så tidligt afsted for det her. Ja, det er dejligt. Er det bare mig, der ser noget lyserødt derovre? Hvad? Er det hallucinationer? Hvad for en sol ser du? Nej, jeg ser ikke sol, men jeg ser noget begyndende lyserødt derovre. Vi siger fuck solen, og så tager vi sådan en lorte CGI-sol ind og får den til at stå op. Ja. Godt. Vi tager et take nu, hvor hun mimer til sangen, så putter vi CGI-sol ind. Altså min rolle som instruktør, når vi står på set, det er jo at sørge for, at alt fungerer. Så hvis der er nogen, der ikke ved, hvad de skal gøre, så fortæller jeg dem, okay, så gør vi det her og det her. Jeg har stupet. Er vi klar? Jeg skal høre deres sko. Åh, værsgo! Sådan! Fuck, hvor du går! Fuck it! Tak! Vi fik ikke vores solopgang, men vi finder på noget andet. Men jeg synes selv, at sangen var god, så det er jeg glad for. Jeg er tilfreds med det, vi har fået med hjem. Alle klar? Så går vi. Yep.